til Brandse Krig. Vi har en dag i og han er Arsenal-fan. Og ja, velkommen til dig. Ja, hvad vil du synge i dag? Mercenary Fire Soul. Ja, det lyder meget godt. Men skal lige til police, ellers skal jeg ikke synge. Ja, det er jo helt ordentligt. Ja, så er det. Ja, 1, 2, 3. Det lyder jo meget godt det der. Ja, det synes jeg også selv. Ja, det var så overladet du op for i dag. Ja. Vi har ikke mere med. Nej, altså, har du med derovre? Okay, så der er vi. Var du med på Jørgens Skride? Ja, det er det her. Okay, smutter. Ja, det er også.